Den øgede indvandring til Danmark har betydet et kæmpe boom af nye kirker for de nye danskere, de såkaldte migrantmenigheder. I dag går flere end 16.000 kristne nydanskere i kirke hver søndag. We started out with just about 10-15 people, and it was a big struggle. But today God has blessed us. We are over 300. The reason why we are here as a Filipino church is not primarily for the Filipinos, but for the Danish people themselves. Hans Henrik Lund er daglig leder af kirkernes integrationstjeneste KIT, der arbejder tæt sammen med de kristne nydanskere. KIT anslår, der starter en ny migrantmenighed i Danmark hver måned, og det begejstrer ham. Jeg synes, det er meget interessant, at de her nye menigheder starter op, fordi der er ikke nogen, der går fra nogle gamle menigheder. Der er ikke nogen, der mister noget. Det er kun en berigelse til os alle sammen. Tendensen er tydelig. Hver anden kirkegænger i København er i dag nydansker. Men udviklingen sker over hele landet, og der er i dag flere end 220 internationale menighedsprojekter i Danmark. Det får nu Frikirkenet til at satse endnu mere på samarbejde og relation med de nydanske kristne og deres menigheder. Jeg ser, at vi kan styrke det partnerskab, der er imellem, kan man kalde gammeldanske kirker og nydanske kirker, fordi vi har virkelig brug for hinanden. Frikirkenet ønsker at gøre to ting. Først skal relationen og kendskabet styrkes. Midlet er partnerskaber. Vores idé med partnerskabsmenigheder, det er en dansk frikirke og en migrantkirke, at de går sammen og danner et partnerskab, hvor at præsterne kan mødes og tale om forskellige udfordringer, og hvor menighederne også kan mødes en gang imellem, deltage i hinandens gudstjenester, og de kan også lave sociale arrangementer sammen. Men Frikirkenet ønsker også at involvere sit månedsmagasin Domino med 4 særudgaver i efteråret, hver med 8 ekstra sider. Siderne skal indeholde nyheder og artikler fra migrantkirkerne, både på dansk og engelsk. Og desuden skal en række andre artikler i bladet også oversættes. Formålet med det her er, at man så får mulighed for at læse om, hvad der foregår hos hinanden. De danske kan læse om de internationale, og de internationale kan læse om de danske. Og på den måde kan man starte fællesskabet der. Men ideen er ikke gratis. Satsningen koster godt 50.000 kroner. Derfor samler Frikirkenet i dag ind til projektet i frikirker over hele landet. Vi kan være med til at give en rigtig god gave, når vi samler ind. Det er jo en fantastisk gave, at så mange indvandrere og flygtninge, der kommer til Danmark, de kommer i kristne kirker. De brænder for at være med til at forvandle Danmark. De beder for vores land. Vi har ressourcer. Vi har kendskab til vores land. Vi kan være med til at sige, at vi sætter virkelig pris på jer. Vi bakker op om jer. Vi er med til at tro sammen med jer, for at I også kan lykkes. Lykkes det at finde midlerne, er det håbet at styrke relationerne mellem Frikirkenets menigheder og de nydanske kristne, til gavn for begge parter. I believe it's a brilliant idea because as God has said in His Word that we are a body and each part has its own place in the body of Christ. And so therefore I believe that a church cannot stand by without the others. Vi kender jo landet, men vi har brug for den energi og hele det drive, som de her nye kirker har. Det er dem, der planter menighed i Danmark for tiden. In the future, I see a collaboration, a strong unity between our church and the Danish society. Hjælp Frikirkenet med at hjælpe de kristne nydanskere og din egen menighed med en god gave i kollekten.